Hej igen derude, så blev det søndag sgu, sørme. Det betyder en ny video. Vi snakkede lidt sammen i går om, hvad fanden vi kunne finde på at filme. Og så fandt vi ud af, at vores forhold det er så godt, det er så sundt. Så vi skal bare dele ud af alle de gode råd og alle de gode ting, der er i vores forhold. Så alle kan lære af det og få et perfekt forhold, ligesom os to. Vi brænder inde med, hvordan et perfekt forhold er. Ja. Vi har lyst til at fortælle folk, sådan her dør man sammen. Ja, det er det, vi skal i dag. Det er det, vi skal give et skud på i hvert fald. Fordi det er sådan, at jeg på min Instagram har spurgt om det her. Der er rigtig, rigtig mange af jer, der er kommet med en masse problemer i jeres parforhold, og det er både glad og ked af. Lige inden vi starter, så husk at gå ned og trykke på abonner-knappen. Vi kan stadigvæk se, at der er rigtig mange af jer, der ser med, som stadigvæk ikke har abonneret, så gå ned og gør det. Så gå ned og abonner, inden vi rammer de 25.000. Så har du mulighed for at poppe op ligesom ham her og hende her. Det vil du gerne. Ja. Så første er, han viser mig blandede signaler og flytter med alle andre og lader som ingenting. Den er hård. Den er hård, og især for hende. Jeg har tænkt over, i vores forhold, der føler du også, at jeg flytter med pigerne, når jeg snakker med dem. Jeg har jo sagt, at du flytter med hende. Du skal altid være så glad og drille pigerne, og sådan, når du snakker med dem. Nu ved vi jo ikke, om det bare er et godt førstehåndsindtryk. Du gik rundt og flyttede med andre. Total no-go. Men hvis det er sådan noget, man bare gerne vil give et godt indtryk, så er det måske bare noget, man lige skal sætte sig ned og snakke om. Der er nogle mennesker, der bare er mere flyttende af natur, uden at de har en bagtanke med det. Ja. Hold ham lige kort snor. Ja. Se, hvor langt trækker han den ud. Altså, der også, skal selvfølgelig også være grænser. Ja. Han er begyndt at skrive med en hel masse piger og snakker gerne højt om det. Skrot ham. Kæmpe no-go. Skrot ham. Kæmpe no-go. Ja. Der er forskel på at skrive med veninder og så skrive med en hel masse piger. Drop ham. Ja. Han er fucking douchebag. Altså, hvis han ikke kan holde sig til dig, så er der ikke nogen grund til at du er sammen med ham. Kærlighed, det er så skrøbeligt, så hvorfor risk det ved at skrive med andre piger? Be loyal to your partner. Lad være med at skrive med andre, det får du ikke skid af. Ellers så vend den rundt. Hvordan vil du have det, hvis hun skrev med alle mulige drenge? Ja. Jeg har været i et forhold før. Det har han dog ikke, og det kan man godt mærke. Det er jo sådan, det faktisk også var, da vi startede. For jeg havde jo heller aldrig nogensinde haft en kæreste, før det med Tobias. Altså, når du har en kæreste, det havde jeg jo altid troet, så er det bare det der med, at du skal bare lade være med at kysse, og du skal lade være med at være sammen med andre. Der er jo så mange andre ting i det. Når du er i byen, kan du ikke bare flirte derudaf og rende op til forskellige drenges bruger og alle de der ting. Det kan jeg huske, jeg havde det virkelig underligt med, sådan, hvor er grænsen? Jeg tror, det hele handler om, at man ligesom sammen med sin kæreste sætter nogle grænser. Hvad synes man er okay, og hvad synes man ikke er okay? Og igen, der er det den her med, prøv at vende om. Alt, hvad du gør, når du ikke er sammen med din kæreste, vend rundt til, hvordan vil du have det, hvis han eller hun gjorde det. Ja. Man skal lære at have en kæreste. Det er en sjov proces, og det kan også godt være svært for nogen. Og det medfølger selvfølgelig også, at der er nogle ting, man skal lære. Jeg er forelsket i min bedste ven og kollega. Ved ikke, om han føler det samme. Den er dangerous. Den er fucking farlig, fordi et er, at han er din bedste ven. Nå ja, hvis nu han også var glad for dig, så er det jo bare fantastisk. Og det, der gør den tricky, det er, at det er kollega. Og bedste ven. Så hvis nu det ikke går, så vil der for altid være mærkelige følelser, både på arbejdet og i det private. Ja. Der skal du ud og lige mærke rigtig godt og grundigt efter, om han også føler noget for dig. Hvis han også føler noget for dig, så er det ikke så svært at regne ud som pige, vil jeg sige. Drenge er meget straightforward. Og der sker, der kan man jo godt trække det der flirtekort fra. Ikke for meget, ikke for let. Bare prøve at flirte lidt og så se, hvor det bærer hen. Og hvis han så er totalt afvisende, så er det jo bare sådan, det er. Hvis du rigtig gerne vil have ham, så skru op for charmen, så prøv at se, hvordan han reagerer. Den er svær stadigvæk, altså det vil jeg sige. Hun bliver ved med at stikke sin finger i min numse. Hvad skal jeg gøre? Hvis du godt kan lide det, så skal du lige så er der nogle ting, du lige skal overveje med dig selv. Det er jo love language at 100%. Hvis man stikker en finger i numsen på sin partner, så er man meget til det. Men han skriver, at hun bliver ved med at stikke en finger i min numse. Hvad skal jeg gøre? Som om, at han synes, det er noget pis. Ja, men se det på den positive side, at det viser jo, at de føler, at virkelig trygge ved hinanden. Man vil jo ikke gå op og stikke en finger i numsen på en, man ikke føler sig tryg ved. Men ja, okay, der er også forskel på at stikke en finger i numsen, når man lige går forbi sig lige. Eller når man har sex, og så lige... Det er to forskellige scenarier, og kan jeg huske, jeg stak en finger i numsen på alt, jeg kunne komme i nærheden af, da jeg gik i folkeskole. Ikke helt det samme, men hvordan kommer man bedst over sin ex? Love jeres videoer, tusind tak. Hvordan kommer man bedst over sin ex? Det ved du ikke som sådan, fordi du har ikke haft en ex. Nej. Mit bedste råd vil være, at du skal opsøge andre relationer. Hvis du er gammel nok, så download Tinder, tag i byen og drik med dine venner. Hvis du ikke er gammel nok til det, tag ud og spil noget fodbold med dine kammerater. Tag ud og spil noget rollespil. Jeg ved ikke, hvad fanden man laver i dag i folkeskolen. Bare tag ud og lav noget. Sørg for, at du ikke sidder alene inde på dit værelse. Jeg tror også, at du fokuserer på alle de ting, der måske var svære at fokusere på, da du var i forhold. Vær sammen med dine venner. Det værste, du kan gøre igennem et breakup, er at ligge og græde og have ondt af dig selv inde i sengen. Jeg piller meget næse, og det kan min kæreste ikke lide. Stop. Lad være med det. Stop det. Nej. Stop det. De mennesker, næse, det er en naturlig ting. De mennesker, der sidder og piller næse foran deres venner eller kærester, det er de samme typer, der spørger, om man må åbne en kasse 2 nede i Rema. De er syge. Jeg piller deres næse foran dig.
Nej, du sidder ikke sådan her, mens vi har en samtale og piller næse. Du prøver at gøre det lidt diskret, det er meget fint. Men du skal ikke sidde, mens du snakker med en person, og Jeppe gør det rigtig meget. Jeppe piller så meget næse, når man sidder og snakker med. Ej, jeg har det også bare sådan, det, ved du hvad, det er så naturligt, det er ligesom at slå en brud. Ja, det er da ikke skide charmerende, men altså, vi er da alle sammen mennesker, vi kan ikke være perfekte hele tiden. Jeg synes, guldgraveren kan du godt pakke sammen, især hvis din partner ikke synes, det er lækkert. Det er det mindste, man kan gøre, det er bare lige at vende ryggen, og så gå ud på toilettet og grave, altså det gjorde jeg i går. Hvordan laver man det sidste move, så den er helt hjemme? Det er et godt spørgsmål, og dem har der været rigtig, rigtig, rigtig mange af. Hvordan ved jeg, om hun er klar? Hvordan ved jeg, om han er klar? Hvordan ved jeg, om hun vil være kæreste? Der er rigtig mange, der har spurgt om det her. Det bedste råd, jeg kan give, er bare mærk efter. Man kan altid mærke, om der er noget fra den anden person. Og jeg tror også, at kommunikere om det helt fra starten af, når man starter med at være sammen. Hvad er vi? Hvad vil du? Hvad vil jeg? Hvad skal vi egentlig sammen? Fordi så finder man bare meget hurtigere frem til at kunne lave det sidste move og være sådan. Nu er vi kærester. Hvis du er glad for en person, og I ses tit, så 9 ud af 10 gange, hvor du spørger, der vil de altid sige ja. Det ved jeg ikke igen, hvis du går i 4. klasse og er glad for Katrine, så spørg hende, men så går der nok i 2 uger, så har du fundet en ny kæreste fra parallelklassen, der er lige så sød, ikke? Min kæreste og jeg har det problem, at hun sidder fast i vaskemaskinen konstant. Hvad siger du? Hvad står der? Hvorfor har du taget den? Hvorfor har du taget den med? Nå, men bro, det kender jeg godt, og det er bare med at nyde det, altså så længe det varer. Og så sørg for at lægge noget lækkert ind i vaskemaskinen. Det kan være noget lakridser, eller noget marabu-chokolade, eller et eller andet. Så lige pludselig så bang, så er den der. Men altså, det ved jeg jo ikke, om det er et problem. Er det ikke bare luksus? Jeg har været sammen med min kærestes mor. Hvad skal jeg gøre? Markus fra 4. klasse. Det er en keeper. Markus fra 4. klasse. Nu antager vi, at han er fuld af shit. Men lad os lige lege med tanken, at man har været sammen med sin kærestes mor. Den er tough. Altså, hvis du har, så er du en fucking champ. Men så skal du heller ikke være sammen med din kæreste mere, og du skal sørge virkelig for... En champ. Prøv at høre, så kan du vente 10 år, så kan du lave et hattrick. Nej, du kan ikke være sammen med en 10 år. Det ved jeg ikke. Hvis du har det, så skal du i hvert fald sørge for at skynde dig at slå op med din kæreste, så hun ikke falder mistanke. Fucking crazy mor. Er du dum, mand? Min kæreste har en mærkelig mani med at blive sur, hvis jeg ikke gider nusse hende. Og der får jeg også lyst til at spørge, hvorfor bliver piger sure, hvis man ikke vil nusse dem? Uha, der lugter af kattelort. Ja, det er dejligt, ja. Men det er jo også rigtig, rigtig stressende at gøre ondt på ens drengekrop, at man skal ligge sådan her i flere minutter. Ja, man bliver bedre til det. Nej. Du lærer at udholde mælkesyre i din arm. Jeg vil ved med, at grunden til, at du kan løbe 10 km, det fik du nu så meget og så meget. Svær var det derfor? Ja. Okay, den her er lidt lang, men jeg tænker, at vi tager den med alligevel. Jeg er gået fra min kæreste efter 6 år. Vi bor stadig sammen indtil den 1. i 5. Vi fungerer godt sammen og er gode venner. Han er allerede begyndt at være på Tinder og skriver med andre piger og følger mange på Insta osv. Er det forkert af mig at blive ked af det? Nej, det synes jeg ikke. Hvis I stadig bor sammen, så må man lige have den form for respekt. Og hvis drengen så har brug for at have Tinder eller komme videre, så find på noget andet. Lad være med at gøre det i jeres hjem. Det er så respektløst, som noget kan være. Så vent lige der få måneder til, at I ikke er sammen længere, og så kan du slå dig løs. Altså, jeg synes, det er røvrespektløst, og hold kæft, hvor var jeg også blevet ked af det, hvis du var os to. Jeg har svært ved min kæreste uden drengene i byen. Hvad skal jeg gøre? Der tager du den der, du tager i forholdet nu? Jamen, jeg har det på præcis samme måde. Jeg tror, det er meget normalt. Snak om det og sørge for, at han også opdaterer dig i løbet af aftenen ved at sende nogle billeder eller skrive lidt mere til dig, så du føler dig tryg. Det tror jeg er det bedste, man kan gøre i sådan en situation. Men igen, det der med også at sende billeder til hinanden og lige sørge for at opdatere hinanden i løbet hen af aftenen, det er i hvert fald noget, der har fungeret godt for os. Ja. Okay, onani i et forhold, er det okay? Hvad siger du, skat? Jeg har det sådan lidt, at når man ikke bor sammen, så er det færre nok. Men jeg synes, når man bor sammen, så er der bare noget andet over det. Jeg har totalt splittet. Jeg er 50% på det ene hold, 50% på det andet hold. Altså, jeg kan godt se det her med, at hvis du bor sammen med en kæreste, så er der ikke nogen grund til at klare den. Du kan klare det med hende eller ham. Men på den anden side, så vil jeg også sige, at man har engang, man bruger for lige at kærtegne sig selv. At tage en spiller og have sex, det er 2 forskellige ting. Jeg vil godt kunne forstå, at der er nogen, der har brug for det. Er 13 år for tidligt at miste sin mødom? Ja. Ja, der er du et barn. Der havde jeg ikke engang fået min menstruation endnu. Jeg tror ikke engang, jeg vidste, hvad sex var. 13 år, det er alt for tidligt, det vil jeg sige. Altså, 14, det hører man tit. Det er sjovt så meget tidligt. Der er mange mennesker, der har travlt med hvornår og pis og lort. Og ja, det er da fedt at kunne gå ned i skolen og sige, drenge, jeg klarer den. Jeg har gjort det, men vent til tiden inden, altså. Ja, jeg tror også, man selv kan føle, når den er rigtig, og når man er klar, og lade være med at rush med det. Ja. Føle, at der er et pres fra andre. I hvert fald 13, det er alt for tidligt. Ja.
In my opinion. De skriver, men når jeg møder hende på Nika, jeg tør ikke snakke med hende. Sådan der var hele min 7. 8. og 9. klasse. Jeg spillede så smart over besked, men lige så snart jeg skulle møde pigerne face to face, så var jeg bare en lille dreng, der ikke turde sige noget. Det er helt naturligt, at man bliver lidt generet. Der tror jeg også, det er bedre, at man aftaler, at man er sammen 2 og 2. I stedet for, at alle ens venner står omkring en og kan observere det hele, og den, man er vild med, venner står omkring den person og kan observere det hele. Altså det der med så bare at finde en dag og sådan, tag hjem til mig, vi tager ud i en skov og går en tur. Der tror jeg, det er meget nemmere. Ja, det kan godt blive meget intimiderende op i skolegården. Der lige pludselig står nogle andre drenge og åh, gå lige her til, åh, gå lige her til, skubber lige ham, skubber hende og sådan. Det er så fucking irriterende. Jeg er virkelig en jaloux type, og han liker hans eks billeder og synes bare ikke, det er okay. Fucking heller ikke okay. Nej. Det er helt væk, mand. Hvis han liker hans ekskærestes billeder, så tag en alvorlig snak med ham. Det er fucked up. Vent den om igen, hvis din kæreste likede hendes eller hans ekskæreste billeder. Det er jo helt væk, jo. Det er lige for at svare til at gå ud og kysse hende på kinden og møde hende i byen. Eller? Ja. Kæmpe no-go. Tag en alvorlig snak med ham. Min kæreste boller med andre. Han ved ikke, at jeg ved det. Skal jeg sige noget til ham? Nej, jeg synes faktisk bare, du forklæder som ingenting. Selvfølgelig skal man sige noget. Selvfølgelig skal man ikke være sammen med en, der fucking sammen med andre. Er du engang utro, så er du fucking altid utro. Så leave that fucking guy. Giv ham en kæmpe losing. Spark ham i hans små testikler. Og så nik ham i skal og kyler mig helvede til. Ja, jeg har bollet med min kæreste, og vi er kun 11 år. Der er så mange ting, der er galt. Der er så mange ting, der er galt her. Ja. Et er, at det nok overhovedet ikke er rigtigt. Ja. Men lad os antage det bare rigtigt. Man har hørt om det. Jeg har hørt om nogen, der engang har været sammen, hvor de har været sådan 11-12 år. Man burde ikke engang vide, hvad sex er det. Nej. 11 år, det er helt sygt. Og hvis Finder jeg nogle andre interesser? Hvis jeg som forældre fandt ud af, at mit barn på 11 havde haft sex. Ja. Det var det, skat. Var det det? Mm. Vi håber, at nogle af jer fik lidt råd, I kunne bruge. Okay. Og så blev det lige Tobi og Camillas brevkasse. Ja. Det kan vi godt lave til en serie, måske. Hvis I gerne vil se en til, så gå derned og skriv det. Du skal smide et subscribe, så vi kan komme op på de 25.000. Det kunne være mega sindssygt. Så have det skide lækkert. Og tak fordi I så med. Og glæder jer til næste søndag, hvor vi er tilbage med en ny video. Så ses vi der. Okay. Godt lavet. Hej hej. Hej hej.